kæreste Maria Louise Weidemann. Når du har fået til min kæreste Louis José Hernandez Jensen. Husk at du skal hjem til din kæreste Maria Louise Weidemann. Når du har fået fri fra arbejde, så skal du tage bus 600 mod de Schøj. Du får jo fri fra dit arbejde klokken 14:30. Ja, skal du tage bus 600 mod de Schøj og tage hjem til din kæreste Maria Louise Weidemann. Din kæreste Maria Louise Weidemann venter på dig. Hos Maria Louise Weidemann. Din kæreste Maria Louise Weidemann. Du må meget gerne give besked, når du sidder i bus 600 mod de Schøj. Maria Louise Weidemann. Maria Louise Weidemann. Jeg venter på dig hjemme, Louis José Hernandez Jensen. Maria Louise Weidemann. Maria Louise Weidemann. SMS mig, når du kører. Jeg savner dig allerede. Kæreste Louis José Hernandez Jensen. Jeg håber, at du har haft en god arbejdsdag i dag onsdag. Sørg for at huske det, når du står af ved fyrlunden. Du kan ringe til din kæreste Marie Louise Weidemann. Når du er tæt på i Schøj, og når du sidder i bus 600 mod i Schøj, så ved jeg, du er på vej hjem. hos Maria Louise Weidemann. Din kæreste Maria Louise Weidemann. Du må meget gerne give besked, når du sidder i bus i et sort sølvbas mod en sø. Maria Louise Weidemann. Maria Louise Weidemann. Jeg Venter på dig hjemme, Louis José Hernandez Jensen. Maria Louise Weidemann. Maria Louise Weidemann. SMS mig, når du kører. Jeg savner dig allerede, når du står af ved fyrlunden. Så er du næsten her. Når du er tæt på i Schøj, Så ringer du til mig, kære Maria Louise Weidemann. Maria Louise Weidemann. Jeg venter på dig hjemme, Louis José Hernandez Jensen. Maria Louise Weidemann. Maria Louise Weidemann. SMS mig, når du kører. Jeg savner dig allerede.
Til min kæreste Louis Jose Hernandez Jensen. Husk at du skal hjem til din kæreste Maria Louise Weidemann. Når du har fået til min kæreste Louis Jose Hernandez Jensen. Husk at du skal hjem til din kæreste Maria Louise Weidemann. Når du har fået fri fra arbejde, så skal du tage bus 600 mod de Schøj. Du får jo fri fra dit arbejde klokken 14:30. Ja, skal du tage bus 600 mod de Schøj og tage hjem til din kæreste Maria Louise Weidemann. Din kæreste Maria Louise Weidemann venter på dig. Hos Maria Louise Weidemann. Din kæreste Maria Louise Weidemann. Du må meget gerne give besked, når du sidder i bus 6NS mod de Schøj. Maria Louise Weidemann. Maria Louise Weidemann. Jeg venter på dig hjemme, Louis Jose Hernandez Jensen. Maria Louise Weidemann. Maria Louise Weidemann. SMS mig, når du kører. Jeg savner dig allerede. Kæreste Louis Jose Hernandez Jensen. Jeg håber, at du har haft en god arbejdsdag i dag onsdag. Sørg for at huske det, når du står af ved fyrlunden. Du kan ringe til din kæreste Marie Louise Weidemann. Når du er tæt på i Schøj, og når du sidder i bus 600 mod i Schøj, Så ved jeg, du er på vej hjem. hos Maria Louise Weidemann. Din kæreste Maria Louise Weidemann. Du må meget gerne give besked, når du sidder i bus i et sort sølvbas mod en sø. Maria Louise Weidemann. Maria Louise Weidemann. Jeg venter på dig hjemme, Louis Jose Hernandez Jensen. Maria Louise Weidemann. Maria Louise Weidemann. SMS mig, når du kører. Jeg savner dig allerede, når du står af ved fyrlunden. Så er du næsten her. Når du er tæt på i Schøj, Så ringer du til mig, kære. Maria Louise Weidemann. Maria Louise Weidemann. Jeg venter på dig hjemme, Louis Jose Hernandez Jensen. Maria Louise Weidemann. Maria Louise Weidemann. SMS mig, når du kører. Jeg savner dig allerede.
til en kæreste, Maria Louise Weidemann. Når du har fået til min kæreste Louis José Hernandez Jensen. Husk at du skal hjem til en kæreste, Maria Louise Weidemann. Når du har fået til min kæreste Louis José Hernandez Jensen. Husk at du skal hjem til en kæreste, Maria Louise Weidemann. Når du har fået til min kæreste Louis José Hernandez Jensen. Husk at du skal hjem til en kæreste, Maria Louise Weidemann. Når du har fået fri fra arbejde, så skal du tage bus 600 mod Ishøj. Du får jo fri fra dit arbejde klokken 14:30. Ja, skal du tage bus 600 mod Ishøj og tage hjem til din kæreste, Maria Louise Weidemann. Din kæreste Maria Louise Weidemann venter på dig hos Maria Louise Weidemann. Din kæreste Maria Louise Weidemann. Du må meget gerne give besked, når du sidder i bus 6NS mod Ishøj. Maria Louise Weidemann, Maria Louise Weidemann. Jeg venter på dig hjemme, Louis José Hernandez Jensen. Maria Louise Weidemann, Maria Louise Weidemann. SMS mig, når du kører. Jeg savner dig allerede. Kæreste Louis José Hernandez Jensen. Jeg håber, at du har haft en god arbejdsdag i dag onsdag. Sørg for at huske det, når du står af ved fyrlunden. Du kan ringe til din kæreste, Marie Louise Weidemann. Når du er tæt på Ishøj, og når du sidder i bus 600 mod Ishøj, så ved jeg, du er på vej hjem. hos Maria Louise Weidemann. Din kæreste Maria Louise Weidemann. Du må meget gerne give besked, når du sidder i bus 6 mod Ishøj. Maria Louise Weidemann, Maria Louise Weidemann. Jeg Venter på dig hjemme, Louis José Hernandez Jensen. Maria Louise Weidemann, Maria Louise
Maria.